tuberkulose i nutiden og i datiden. Tuberkulose skyldes som oftest infektion med en bakterie ved navn Mycobacterium tuberculosis. I dag i den vestlige verden er tuberkulose ikke et stort problem, da vi i dag har antibiotika til at behandle de fleste sygdomme forårsaget af bakterier. Men hvad gjorde man i datiden? Her vidste man ikke, at tuberkulose skyldtes en bakterie. Man kendte faktisk slet ikke til bakteriers store betydning med henhold til sygdom og behandling heraf. Derfor havde man ikke desinficerende midler til operationerne, og oftest blev de samme redskaber brugt til flere patienter ad gangen, uden at de blev vasket. Stolene brugt ved diverse undersøgelser var også polstrede og svære at vaske af, så hvis man ikke var syg inden lægebesøget, så kunne man blive det efter. Man havde i datiden nemlig et helt andet billede på, hvorfor sygdommen opstod. Man troede på, at sygdommen skyldtes en ubalance i de 4 legemsvæsker: blod, sort galle, gul galle og slim. Hvis man havde for meget blod, kunne man fx lave en overladning. Ellers kunne man fjerne blodet med iler, hvilket var en meget udbredt behandlingsmetode. For meget slim kunne man slippe af med ved at trække en snor gennem nakken på patienten, som vedkommende så skulle trække i over en periode. Og den betændelse forårsaget heraf såsom slim, der forlod kroppen. I 1890'erne blev man fx også behandlet med frisk luft. Derfor var der store gårde og massevis af vinduer, der kunne åbnes i Danmarks første hospital, opført af Frederik V. Behandling med frisk luft bunder i troen på, at dårlig lugt, også kaldet miasma, var det, der forårsagede sygdommen. Senere fik man dog mere at vide på området, og der sættes forskellige midler i brug mod blandt andet tuberkulose. På billedet ser vi et skilt, der skal advare mod at spytte på fortovet. Det skyldes, at tuberkulose kan smitte gennem spyt fra lungerne. Skiltet er fra 1913 og skulle minde folk om smittefaren, og var et af mange forsøg på at bekæmpe udbredelsen af tuberkulose. Informationsmaterialet fra 1900-tallet om tuberkulose. I 1921 opfinder man en vaccine mod tuberkulose kaldet Calmet-vaccinen, og den benyttes for første gang i 1924. I 1935 blev det lovpligtigt at pasteurisere mælk, da dette var en smittevej for tuberkulose. Og i 1940'erne starter man med antibiotikabehandlinger af tuberkulose. Der var også fremgang på mange andre punkter inden for lægevidenskabet. For eksempel fik man forholdsvis tidlig bedøvelse, og apoteker, også kendt som pilletrillerne, holdt op med at lave piller, som indeholdte blandt andet enhjørningehorn og